Men hvorfor er det, at nogle mænd vælger at udforske deres seksualitet gennem tantra? Vi er taget til Aarhus for at tale med Kelvin. Hej. Hej. Hella? Kelvin. Kelvin, hej. Hej. Karen Thisted. Kelvin. Kelvin dyrker og underviser i tantra. Han har inviteret os til at deltage i en workshop. Hvis vi prøver at kigge på mandlig seksualitet, så bruger vi kvinden til at onanere med. Vi begynder at gå ind i en tankegang omkring, hvis jeg møder en relation, hvordan kommer jeg tættere på dig? Og så mit næste mål, det bliver så, hvordan får jeg nu pillet trussen af? Det er det hele går ud på. Det er det går ud på. Og når vi så er kommet dertil, så har jeg kun ét mål, og det er at få min udløsning. Og hvad er det så, der kendetegner tantra i forhold til sådan almindelig seksualitet, hvor man ligesom har samleje og får orgasme, og så falder man i søvn? Ja, der er meget stor forskel. Hvad er forskellen? Fortæl. Ja, jeg har ikke et mål om, at jeg skal have puttet den derinde, hvor det er rigtig godt, eller jeg skal have min udløsning eller orgasme. Jeg har ikke noget mål med det. Jeg smelter sammen med min kone. Gider du bare helt forklare, så har man er stadigvæk samleje, men man får bare ikke orgasme eller udløsning, eller hvad? Det vigtige for mig, det er, at det er en bevidst handling, jeg tager. At det er en bevidst handling, om jeg vil have min udløsning, eller om jeg ikke vil have min udløsning. Så det er bevidstheden omkring, og det er der, hvor tantraen kommer ind. Jo, men det må være, at man holder tilbage og holder tilbage og holder tilbage. Det kan tage lang tid, men det kan også godt, der er nogen, der sådan med et smil på læben siger, at en quickie, det tager, det er en halv time. Så Jeg synes, det lyder dejligt. Men det er også noget, som der godt kan strække sig over timer. Hele den spirituelle seksualitetsbølge, altså også bedre kaldt tantra, den er jo også et udtryk for en lyst til at udvikle os seksuelt, at vi ikke behøver at have denne her gamle klassiske måde, manden skal ligge øverst for at kunne identificere sig med at være mand. Men hvis jeg nu må bruge et ord som liderlighed, er det langt væk fra tantra? Nej, det behøver det ikke at være. Ikke for mig. Jeg kan sidde, hvis jeg ikke har fået min udløsning, og jeg har sparet min seksuelle energi op, så bliver jeg tændt ret hurtigt. Hvor lang tid sparer du den seksuelle energi op? For eksempel, er det måneder? Ja, det kan det godt være. Okay. Det kan det godt være. Men sådan er det jo også, hvis man ikke har været sammen med nogen i lang tid. Ja. Hvis man ikke har haft sex i lang tid, så kommer man for hurtigt. Det kan også gælde for kvinder. Ja, det kan også det er jo også ærgerligt. Så ligger man også og tænker, jeg glemte at få mayonnaise på. Men i de der halvandet... Kender ikke det, når man er så sulten, så man skynder sig at lave en tomatmad op med æg, og så spiser man den, og så bagefter tænker man, jeg glemte at putte mayonnaise på. Det var det, jeg mente. Sådan er det også, når man kommer for tidligt. Det troede jeg ikke, det var det, du mente. Nej, det lød jo helt forkert med den mayonnaise. Det var den mayonnaise, jeg mente. Nå, men den der halvanden måned, du har opsparet noget. Har hun så også opsparet noget i den halvanden måned? Jeg tror, at de fleste kvinder har gået kortere eller længere tid uden at få orgasmer. Og så er det så også for kvinden, at der forskel på orgasmer. I har jo 6-7 stykker at vælge imellem, ikke? Hvor der er nogle få af dem... 7? Nej, jeg 7 ved ikke, slags orgasme? Ja, 6-7 stykker, alt efter hvordan du tæller. En almindelig gammeldags. Jamen, klitorisorgasme og vaginalorgasme, altså eller G-punktsorgasme. Det var 2 forskellige. Er det 2 forskellige? Det kan være 2 forskellige, ja. Og så er der vel sådan den, der hedder kropsorgasmen. Ja, hvis det er den, hvor det er hele kroppen, så kan jeg, tror jeg ikke, jeg kan flere. En livmororgasmen også. Livmor? Ja. Der var igen en klub, man ikke var blevet medlem af. Jeg har ikke fået noget medlemskort. Kunne I ikke tænke jer at komme med op og se, hvordan det foregår? Jo, jeg tror bare, jeg bliver en, der lytter. Jeg ved ikke, hvad du skal. Nej, Ja, altså, I må gerne Jeg skal ikke være med, det ved jeg. Jeg vil meget gerne se på. Vi kan lige se på det, Karen. Vi ser lige. Så lad os, vi kan ikke videre. Måske skal vi være med. Det er jo med tøj på. Man skal jo være fuld af selvtillid og glæde, når man fyrer den af. Det er en sejr for manden, når han kan få kvinden til at komme. Ikke? Altså alle vinder. Alle vinder i den situation. Jo mere manden kan, jo mere vil kvinden. Jo længere det varer, jo federe er det jo, altså. På en skala fra 1 til 10, hvor meget skal du så være med? Men ved du hvad, jeg godt fortælle? Jeg gider ikke engang, for jeg ved bare, at jeg ikke kan. Men det er ikke noget, man kunne. Det er lige præcis... Nej, men jeg kan slet ikke gå ind i sådan noget. Men jeg vil være bange for at få en livmororgasme for åben skær. Men ved du hvad? Hvis du får en livmororgasme, så er jeg lige ved siden af dig. Og så lover jeg også for en. Nu går vi op og kigger på det. Ja, nu er jeg bange for det med den livmororgasme. Velkommen til, og til denne aften, hvis vi lige tager alle, som ikke har været her før, og I får lov at træde et skridt frem, og så lige danne en lille cirkel, og så vende jer rundt. I skal have et love shower.
Man bliver nødt til at gå 100% ind i det, fordi man kan lige så godt vælge at bare kaste sig ned på gulvet og få grineflip. Træk vejret helt ned i maven. Helt ned, hvor I kan mærke jeres køn. I kan give jer selv den lille gave, at når I så puster ud igen, giv I en lille knib. Som tak, jeg har set dig. I får lige lidt blindfolds på. Og mænd, prøv at lægge mærke til, hvad det gør ved jer. Og kvinder, hvis I stille og roligt begynder at give slip på hinanden og bakke baglæns, så mænd, så giver I slip på hinanden. Kvinder, det er jer, der bestemmer afstanden, I ønsker at have til ham, som står bag ved jer. Og mænd, den gave, I kan give kvinderne nu, det er en lille skuldermassage. Og kvinder, hvis I føler jer trygge, så kan I jo træde et skridt tilbage. Jeg synes, det var spændende det der med, at når man nu vælger at gøre det, og så prøve at gå ind i det, og så faktisk at læne sig tilbage op af en, man ikke kender, som rører ved en samtidig, og hvor det jo er så grænseoverskridende, så det næsten transcenderer og bliver til... Det er fordi, det er grænseoverskridende, at det er spændende. Det skal jeg gå til, Lea. Ja. Det skal jeg gå til. Og nummer 7. Sådan. Og men I kan bare finde ind i jer selv, finde ind i jeres vejrtrækning, finde ind i jeres kerne. Og kvinder, I søger igen ned i jeres hjerte. Og finder alle de sødeste og bedste og lækreste følelser frem, som I nu kan få ud af jeres kærlighed. Og når I føler for det, så lad dem komme til ord. Lad dem forme sig som ord i jeres mund, og begynd at hviske det til ham. De ord, som der kommer. Og mænd, I prøver bare at mærke efter, hvad alle de her komplimenter, alle de her søde ord, hvad de gør ved jer. Og mærke, hvor de kommer fra. Jeg synes, det så ud, som om de blev seksuelt ophidset. Ja, men der var altså også sådan en lidt... Der var sex i rummet. Ja, det var der. Det synes jeg også, der var. Ikke på sådan den der resultatorienterede måde. Ej, nu må I holde op med alt jeres sprog. Men det var mere en tilstand. En erotisk tilstand. Uden mål. Det handler om sanselighed, det handler om nærvær, det handler om tilstedelighed, det handler om at dyrke meget det kærlige imellem os, mere end godporligheden og friktion. Så det er jo igen et udtryk for manden, der egentlig udvikler sig og tager den kvindelige seksualitet til sig. Og det vil jo i virkeligheden kun gøre ham til en bedre elsker. Med det her, der vil jeg så gerne sige tak for i aften. Jeg håber, I har fået noget med hjem, og at I føler lidt jer selv lidt dybere. Det er jeg to, der er par. Ja. I er par, og I er par. Nej, vi er ikke par. Nej, det kan I er det måske. Det kan I blive. Nej, det er ikke også, der kender fremtiden. Hvor lang tid har I dyrket det her? Jamen, jeg har 3-4 år, tror jeg, efterhånden. Og I bor sammen? Nej. Nej, Vi er kærester. På afstand. Jeg vil tro, man blev sødere ved hinanden. Gør man det? Ja. Men skændes man stadigvæk? Nej. Det åbner bare for en helt fantastisk kærlighed. Man møder jo mennesket på en helt anden måde. Og jeg har sådan, altså, jeg kender dem er virkelig bedre, end jeg kender nogen, jeg har arbejdet sammen med til dagligt eller sådan noget andet. Fordi vi lige præcis tør at rumme hinanden og være i det der nærvær. Tør at kigge hinanden i øjnene. Ja. Være glade ved hinanden, altså bruge kroppen i det hele taget. Altså, mange af os, vi har jo kendskab til, hvordan har vi med vores krop, ikke? Den er jo dejlig et eller andet sted. Ja. Du smider masken. Ja. Her, der træder du ind, og så smider du den maske, som du har på til daglig. Hvad betyder det for mænds seksualitet, det her? Det gør, at man kan sige, den kraft, som du kan opbygge, den indre kraft, det gør, at man kan sige, jeg sover ikke andet 2-3 timer om natten. Jeg har meget mere overskud i min hverdag ved ikke at bruge min seksualitet, ved ikke at bruge, man skal sige, at udlade min seksualitet. Så Hvornår gør du det så?
Hvornår Må jeg du gør gøre det en gang imellem? 2-4 måneders mellemrum, man kan så sige. Bliver du mere mand af det? Ja da. Ja. Den her måde at elske på, er jo måske mere feminin. Altså i princippet. Man kan sige, den er ikke så maskulin penetrerende. Nej, og sådan resultatorienteret. Den er ikke resultat. Det Og igen, så det I siger, det er penetrerende og resultatorienteret. Det kan jo ikke nytte noget, vi taler, så folk ikke aner, hvad det foregår. Men så er man knaller nogen og kommer. Ja. Vil du penetrere med mig i aften? Ikke hvis du får resultatorienteret, så vil jeg ikke. Det lover jeg, så gider jeg ikke.